Og de 7 kan vi er mærket op i dag. Stage 2. Får nok. Okay, ikke alt for hårdt gear her. Jeg har 2 muligheder, ikke også? Enten der eller der. Den der slår du jo ihjel på. Den anden, den kan du bare langsomt bruge. Jeg skal lige se. Nej, sorry. Kan så godt være, jeg bare tager de nemme. Ja, totalt off-camper det der. Ja, har man 2 muligheder her, eller hvad? Ja, gap. Jeg tror godt, man må køre den her vej. Jeg tror godt, man må køre den der vej. Og jeg tror, det er det, jeg vælger at gøre. Fordi det gap, det kan jeg jo ikke. Det kan jeg jo ikke. Alex, for helvede. Er der andre muligheder end den der? Den her sten, jeg går over til her. Ah. Det er færdigt. Jeg bremser meget. Ja, men jeg tror, ved du hvad, du tror, du bliver skudt så lige så fint ud, så der ikke er noget problem på den måde. Det er bare scary fucking scary. Jeg tror, jeg tager den alternative rute. Jeg ved godt, det må blive til næste år, når jeg er lidt mere. Ja, så er det bare nede i graven der, og så følge den rundt. Dut. Fuck. Pas på, bagved. Der kommer en mere.
Og god fart på ham. Og god fart på, nu kommer han. Han kommer. Okay, han fik rigeligt. Fedt. Skal du også det? Det kan jeg love dig for. Hvis ikke du gør det, så skal du begynde. Så skal du bare rulle den henover. Duk. Det kan man tage meget fart på indtil den her. Nej. Ja, den booster rigtig godt, den her. Og jeg går ud. Det er bare granitsten, det slår man så ikke på, så. Og du har jo fuld beskyttelse på i dag også, så det er fint. Jeg prøver seriøst ikke til at være sådan noget her. Det er da vildere, end jeg havde regnet med indtil videre. Så jeg tester bare lige. Ja. Kommer her. Og så er det bare fuld blæst. Ja. Jeg gør det bare ligesom de gjorde, ikke også? Det er ikke så svært. Men kører I bare uden bremser fra, I har droppet den der på den her? Ja. Det er ikke første gang, I kører på den her, vel? Nej, jeg har Okay. Nej, det er sgu imponerende, altså. Nå, det er godt, vi ikke stiller op i samme klasse. Det kan vi er alt for unge til det, så. Ja, det er noget... Jeg tager børnelinjer rundt, det gør jeg. Så jeg kan ikke det der. Ja, det føles heller ikke som om, at den var særlig langsom, vil jeg så sige, den der alternativ. Så lidt, men hellere det end at slå mig ihjel. Så. Jeg filmer! Prøv at tage børnelinjerne tur ned. Den var fin. Det føles godt. Ikke så meget, man taber. Jeg tror ikke, det er mange sekunder. Altså, jeg har jo mål om at helst at komme igennem uden at styre. Hvis den der kantede sten ikke var der, Ja. hvis den bare var flad, intet problem. Ja. Jeg ved godt, hvad vej jeg kører i morgen. Det kan jeg godt sige dig. Fordi, jeg kan godt forstå, at hvis du skal udfordre dig selv og give den fuld gas. Det er da en skam, hvis ham Frederik han ikke skal ud og prøvetræne det her. Ja, trust me. Han kan tage det helt blindt. Ja, men okay. Det kan han. Der er ikke noget der. Nej. Det er jo altid lidt mere, men altid sådan lidt mere race ind, når man har prøvet det, tror jeg. Så. Nå, skal vi videre? Ja, men den skal over. Tror du, den slutter her så? Ja, det gør den, fordi så er der sådan en QR-kode der. Der viser vej til den næste. Den her QR-kode hernede. Den kan vi scanne. Stage 3.